Halløj, Gutters. I dag så klarer vi det nye Halloween-event i Bed Wars, som du får det her kit for, og denne her title for. Mig og Isak, vi har klaret det, så vi prøver bare at hjælpe Karl. Desværre recordede vi det ikke, men ja. Så vi hjælper Karl lige nu. Sender nogen af os, sender nogen mig en invite? Ja, jeg sender dig en invite. Godt. Jeg har en magi. Send Karl. Jeg har 2 keys mere. Jeg vil gerne have kold skål, men jeg har ikke noget. Men mindre jeg vil have for gammel kold skål. Du er ret froden. Nej. Bare nej. Gutter, vi ender. Det er mærkeligt, der bare er hul her, hvor der var Nassar. Gutter? Ja. Lukke sådan Imagine ikke at spille indtil klokken sådan 1 i nat. Okay, tillykke. Please don't leave me. Vi skal spille her til klokken 1 i nat, gutter. Nej. Nej, vi skal bare spille Bed Wars til klokken 1 i nat. Nej. You guys don't feel right. Men der er kraftigt med bare Red Dead Redemption til klokken 1 i nat. Ej, Red Dead Må du gøre det? lort. Det er sådan et af de værste spil, der findes. Ved du godt, en af Bens venner, ikke? Den fortalte... Jeg ved ikke engang, hvem Ben er. Så Jeg ikke. mener, Ben er en A-karakter. Jeg siger det heller ikke til dig, Isak. Hvem er Ben? Er det sådan en Ben 10? Ja, det er Ben 10. Vores matematiklærer. En af hans venner, Gustav. Ja. Han spurgte mig, hvad jeg spillede af computerspil, så sagde jeg Red Dead Redemption og Roblox og sådan noget, ikke? Og så sagde han, at en af hans venner havde været med til at programmere Red Dead Redemption. Det kan jeg godt huske. No. Men jeg er fucking ligeglad, Karl. Det er egentlig også, men... Nå, hvor fanden fortalte du det så, din klok? I pløgtige. Farspil. Og jeg ser med så klar til bossen den her gang. Det kunne jeg virkelig så godt tænke mig. Ja. Jeg kan holde godt øje med din liv og komme sige, at vi skal få hjælp. Men you handle else someone die. Vi skal hjælpe dig. Jeg skyder de her klunkemunker. Nå, vores teammate er sådan decent. Jeg var faktisk... Tror jeg. Der skal ikke rigtig noget sådan. Vores teammate er en klunkemunke, så prøver jeg til dig. Prøv at gøre hvad? Jeg skyder dem ned. Du skal en af ned. Dumbass. Bro don't want to cheat. Han gør det nu, Godt nok. Han vidste det nok ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Dobbeltkrem. Og så vil jeg ordre på. Det var også ordentligt OP. Det var ordentligt lækkert, da Manu fortalte os taktikken til det. Ja, det er fucking sindssygt. Det er seriøst så useful. Jeg forstod ikke engang, hvordan man skulle gøre det andet. Jeg kunne ikke se en skid på det tidspunkt, så var jeg ret bange for at gøre det. Jeg kunne jeg havde alt meget genkendt. Jeg klarede det før med et... Jeg svær, jeg begynder at græde, hvis Karl lige har lært den der TikTok-dans. Også mig. Det må jeg få den der. Den der keep up on too fast, on too skibly. Hvor vil jeg gerne lære den overhovedet? Okay, jeg går bare den anden vej og... Han siger, jeg har set den så meget på shorts, så jeg er nødt til at lære den nu. Og så er det i gang med at lære den. Så er det bare, man er sådan lidt jeg begynder at græde, hvis han kan den uden ad efter ferien. Umuligt. Helt sikkert. Han er sikkert ikke lavet af noget. Han er en zesty boy. Ja, hele hans ferie har bare... Jo, endnu ting bare lidt zesty boy. Han har været på spejderlejr, ikke også? Sådan, alle hans sådan, andre folk på spejder. Og mor no hey, og bro har bare stået... Det er også bare virkelig trist at være til spejderlejr. Ja. Præcis. Bro har bare stået i sådan flere uger. Keep up on too fast, on too skibby. I flere uger. Ferien har været en uge. Gud, jeg kunne til at samle alle de der æderkopperne, basically. Hvad gjorde han? Jeg kom til at samle flere af de der store Hvordan er det overhovedet muligt på? Nu må jeg bare kigge lidt slalom.
Du kan ikke... Nå, fuck. Nå, dem der. We Carly, keep up, I'm too fast, I'm too fast. Jeg juker de her spiders. Booster pills, I'm assembled in my gun. Oh. Keep up, I'm too skibbity, I'm too skibbity, I'm too Jeg synes skibbity. ikke ramme den her ting. Med skibbity. Jeg vil ikke engang ramme den der spider. Jeg har lige brugt al tiden på at ramme den der. Hvor mange crystals har I, Gunnels? 10. Nå, det er nu, der kommer ordentligt mange spider-skud. Skynd jer. Jeg vil så speedrun den her del på Carly's. Yep, kom. Jeg har ikke meget liv. Hallo, hvor mange crystals har I? Jeg kommer. Hvor mange crystals har I? Og jeg bare glemmer lige, at jeg er ikke god på noget. Bare sådan, du kan give... Shit. Fuck, hvor er der mange spiders. Oh my god. Gå op på nogle af de der sten, hvis I har brug for det. Jeg dræber dem, jeg er meget liv. Vi var sådan 4 siders mod 1 milliard edderkopper. 1 billion, zillion, gazillion, skibidillion. Okay, kom, put jeres krystaller ind. Jeg har kun jeg kan med mange i. Jeg stiller mig op på de der fakkel. De her skeletter gør ordentligt meget skade. Hvilke skeletter? De der hænger. Hvad for nogle? Skeletter? Hvad for noget? Vi collected 131. Hvad er vores... Har han skrevet noget i chatten? Hvordan døde han? Vi er der på en den her dag. Ja, han skrev bare, please don't leave me. Ja, jeg tror, han skrev det der ved den der... der, hvor vi lavede wall-routen, tror jeg, han sagde det. Tror jeg ikke? Nej, han sagde det helt i starten af gamet. Nå, gør han? Ja. Bliv i midten. Det er godt, vi er 4 ved. Ja, bliv i midten, husk det. Og tæt på hende helst. I midten og tæt på hende. Og så er det nemmere at gøre hende dengang. Ud. Hvem er det, der blev inde i cirklen? Det var Karl. Jeg er stille på grund af, at jeg vil ikke have alt for meget nok. Hvad lavede ham der? Nej, men det er fordi Karl, han vidste godt, at han ikke kunne komme ud, så han stod bare stille for mindre knockback. Hvor meget skade gør det, Karl? Det der, det gør sådan okay meget. 30. Kom til mig, dreng. Kom til mig. Jeg tror, han er død, ham der allerede. Ja, det er han også. What? Hvordan blev vi taget? Vi var alle sammen pullet, eller hvad? Ja, det kan ikke rigtig. Gutter, det ville egentlig være ret smart, hvis en af jer bare stillede jer over med en autoklikker bag hende. Med jeres sværd. Kom. Hvem er det, der er bagerst? Okay, godt. Det er sjovt, hvordan de dræber spidersne også. What is fucking teamkiller. Friendly fire. Hvor bruger mit sværd? Hvad laver jeg? Må jeg lige tage så? Det går også 7 skade sværdet. Ja, det er hurtigt. Ja, men man kan gøre det meget hurtigere. Skader hun sig selv, hvis hun gør det der? Det tror jeg ikke. Hvis hun laver pigge op der, hvor vi er, og vi lige har... Hvordan blev jeg den pullet? Hvad for? Jeg stod ud af radiusen. Ja, det forstod jeg ikke. Det er lidt godt, det er det, jeg siger. Nogle gange så puller hun bare alle uanset. Der kommer snart et... Der kommer snart først. Ja, kom. Hop. Hold godt øje. Jeg blev slået af cobweb, det var derfor. Okay, nu kan hun ikke tage os. Hvis hun tager os, ikke? Ja, godt. Jeg blev slået af cobweb. Hvor snart der kommer død? Der kommer dust nok som en af de Nå ja, shit. Hold godt øje, jeg spinner bare lidt rundt. Hvis der kommer dust lige efter det her, ikke? Jeg er så low. Jeg er hernede. Nej. Okay, jeg døde, men I godt klare det. Jeg døde, men I godt klare det. Jeg blev slået af det der cobweb. Du blev slået? Ja, jeg er slået. Jeg tror, jeg er slået. Nej, jeg blev... Jeg tænker faktisk godt, man slog dig. What the hell? Det er okay, jeg har alligevel klaret det. Det har jeg vel også, så. Kan jeg bare fortsætte, hvis jeg dør, okay? Så jeg dør nok ikke, men bare fortsætte alligevel. Okay, godt. Lige i midten, Om det på, Karl. Karl, brug lige at billede i. Det er lige meget, om du kan have det på eller ej. Pas på, og Karl, det er ordentligt mærkeligt, at hun sådan ikke viser hele attacket. Det var ikke klatre op af den uden til skade. Spam. Spider Queen. Hun er ordentligt grim også. Kom. Jeg tror snart, der kommer dust.
Og nå jo, I må undskylde, vi ikke har postet i så lang tid. Vi har spillet sådan ret meget Minecraft. Ja, Gustav kunne slet ikke spille den her uge. Ja, også det. Jeg var slet ikke hjemme hele den her uge, og så har vi spillet meget Minecraft. Godt. Hvor er der tæt på? Fuck, det var tæt på. Og pas på, ja, I bliver sådan. Gustav, mine fætter kommer på besøg. Kan du klippe den del ud? Ja. Godt. Karl, det er runner. Oj, backa. Spam. Bare spam den. Nu må I den. Karl, nu tager du sammen. Det er nu. Jeg står lige med. Jeg kunne ikke lide det. Oj, backa. Karl. Gå ind i midten. Yes, jeg fik kittet. Let's go. Backa. Godt. Okay, Gutters, det var alt for i dag.